Her hos Samson Pumps laver vi væskeringspumper. Væskeringspumpen er en type pumpe, der er støjsvag og driftsikker, og rotoren har ingen mekanisk kontakt inde i pumpen. Vi bruger Autodesk Inventor og Fea. Vi bruger Inventor til at konstruere og designe vores produkter i, vedligeholde vores tegningsgrundlag. Fea bruger vi til at kontrollere vores rotor, styrken af vores rotor, som er hjertet i vores pumpe. I forbindelse med vores ATEX typegodkendelse zone 0, har vi brugt Fea til at analysere os frem til den svageste rotor, som vi så har kørt langtidstest på. Vi har brugt Autodesk CFD til at teste flowet i vores nye pumpe og brugt resultaterne til en slags guideline. For fremtidige projekter vil vi overveje at tage CFD ind i starten af projektet. Vi bruger Vault Basic til at revisionsstyre vores tegninger med, til at kontrollere, om de er tjekket ind og tjekket ud. Vi har oprettet en bruger, hvor vi har tjekket alle vores master samlingstegninger ud til, så vi har et nemt og hurtigt overblik over det. Vi har valgt TCAD Toolbar som et redskab til at styre overblikket over vores arbejdstegninger og vores skærefiler. Og ydermere vil vi bruge det til at integration mellem Inventor og Navision. Jeg synes, TICAD er professionel. Jeg synes, de er hurtige. Vi får hurtige svar, og vi når hurtigt til nogle resultater. Med den nye Collection-pakke er jeg sikker på, at vi er godt gearet til fremtiden, fordi den sikrer nogle mere smidige processer og mindre tidskrævende processer.